Hej alle sammen, og velkommen til den her video i dag. I dag skal vi bare lave lidt Fortnite, hvor jeg klarer nogle challenges og sådan noget. Med det nye, som altså nyt for mig, tager 100 skimt. Altså Lux, som jeg lige har unlocket. Hun er faktisk, hun er okay fed. Hun er ikke imponerende sådan fed, på en imponerende måde. Sådan, oh my god, Epic Games har gjort så virkelig godt. Med det nye skin her, ja. Det er ikke sådan, jeg tænker, den er. Men jeg tænker, vi skal gå derned, fordi jeg vil klare en mission, der hedder Use Winning Machines in Different Matches. Altså, brug Winning Machines i forskellige matches med spil. Og ja, så jeg kan ikke huske egentlig, om Winning Machines stadigvæk bare er gratis, eller om de sådan, ved, er faktisk gjort sådan til, at de koster noget igen, men det får vi at se. Og så kommer den her lille tryhard Luke ned. Nå, men det er det, videoen kommer til at gå ud på i dag. Så hvis I kunne lide videoen, når den er færdig, så husk at lægge et like og subscribe, hvis I ikke har gjort det endnu. Og så tryk på notifikationsknappen, så I, I ved, kan aldrig misse mine videoer. Ej, ej, pis også. Der plejer altså at være en vending machine herinde. Dammit. Fordi det jeg egentlig sådan lidt prøver på lige nu, det er at få den nye badass skin, der hedder Ruin, hvad er det vist? Ruin, eller andet, den stil. Fordi han er rimelig fed og sådan noget, så altså det er nye weak skin. Okay, hvor kunne der være en vending machine egentlig? Hvor er et obvious valg til en vending machine? Det der med et godt valg til en vending machine, det skal vi lige kigge på. Bare lige have den her. Lad mig se kortet. Der plejer altid at være en vending machine. Her kunne der i hvert fald godt være en. Så hvis vi kunne finde et eller andet fartøj, som vi kunne, I ved, køre derhen på. Ej, jeg tænker lige, vi beholder den her. Hvad skal vi droppe for den? Okay. Det er altså godt at have en shotgun. Og så vil jeg bare lige sige, hvis I nu er englænder eller amerikanere, og ikke kan forstå mit sprog, så på min Twitch-kanal, der laver jeg engelske streams. Så I ved det, og det er oversætter jeg nu. Just in case you didn't know, you're from England and America. On my Twitch account, I'm making only English. Stream. So, if you not understand my language in my YouTube channel, go check out my Twitch. I'll love to make something there. Easy. No, men det var i hvert fald bare det.
Og ja, der kommer sikkert snart en Twitch. Shit, hvad sker der for dem der? Hvad sker der for ham der? I, hvorfor får I sådan nogle easy kills? Bare fordi vi har den her hen til bootleg. Det er Dark Dog 1. Ej, det er faktisk rimelig fedt navn. Altså sådan, at han har fået sig selv til at kunne hedde det. Det er Dark Dog. Jeg ved, om der hedder det. Den mørke hund. Og husk, min Twitch-kanal hedder JM Gaming Forever, uden mellemrum og det hele, så ja. Gå ind og abonner til den, og ja. Jeg har ikke lavet noget derinde endnu, men der skal nok komme noget. Då er jeg. Op med os, og vores mål, der, så det er der, vi skal hen. Vi kan bruge en pirate cannon her, til at fyre selv afsted. Der er en perfekt stil til os der. Se den der, pinger den lige, hvad jeg har lyst til. Pirate cannon, or what you will call it. Det ser seriøst om ud. Jeg fatter ikke, hvorfor det ikke går ondt. Så hvis der stod en der, så var bare sådan, oh shit. I am get it wrecked. I was get... Nej. Glem det. Engelsk virker ikke lige nu. Mange er tilbage. 19? Okay. Altså, når jeg siger 19, så ved jeg godt, der står 20, men jeg mener bare uden. I ved, mig talt med på grund af, den tæller jo mig med. I ved, hvad jeg mener. Vi har egentlig ikke sådan, fordi vi har lortet nu, men ja, jeg tænker nok, at vi måske kunne få en lille 10, 3. 4. plads eller sådan noget. Måske. Dumt er det. Jeg har jo ikke noget solo man for at være ærlig, så det vil være fedt med et, synes jeg. Jeg har 8 wins. Ja, jeg ved godt, det er slet ikke særlig mange. Men ja. 1 duo, 5 squad og... Hvad hedder det nu? Jo. 2 limited time. Vi kunne godt lige have set lidt flere mennesker, men det var nok fordi vi landede et ret upopulært sted. At jeg lige nu ikke har særlig mange kills og alt det der. Men det var lidt på en måde lidt free kills, der vi fik, på grund af at de havde ikke engang nogen guns og noget. Så ja, det er jo sådan det går.
Okay, så lige nu ligger vi på sådan top 10. Næsten. Et kill mere, tror jeg. Ja, en, to kill mere. Så ligger vi der på top 10. Er der ingen her i pladsen? Nej, jeg ser ikke sådan. Jeg farmer godt nok hele tiden. Er de blevet nerfed, for de plejer at kunne one-shot altid? Jeg kan huske dengang, hvor man kunne bruge det til at stoppe luften, så booste og booste og booste. Men jeg kunne bare ikke komme ind. Shit, vi bliver skudt på plads. Det er bare lige at vente. Hvem er så modig at rent faktisk prøve at udfordre? Dammit! Nå, men ja. Første game. Men ja, tak fordi I så med, og husk at lægge like, hvis I kunne lide videoen. I ved jo, det var ikke fordi, det var den bedste, men det var bare lige så lidt hygge. Så jeg også kunne informere jer om sproget på min Twitch-kanal. Nå, men tak fordi I så med. Hej hej!